Åh, hun ser min stream chat. Yep. That's me. Og her. Esther Isportal. Isportal. Yo, hårdt klar på Isportal. Grinds. Oh my god, dude. Pre-elo, dude. Bro, hun har flere games end mig. Nej, det gider jeg ikke engang, det der. Det gider jeg ikke engang. Bro, hun har flere games end mig. Jeg kan godt nok ikke ved i chatten, altså. Du er dårligere end en pige. No. Hun har fået et dislike. Hun spiller Isportal. My soda, I guess. Don't look at my KD, okay? My KD on Esporol and rank is actually terrible. I don't play Esporol. Okay? Bro, hun har flere games end mig, så siger hun ikke spiller Isportal. Så er det to giftet. Esporol anymore? I used to play Esporol. That's what I used to play. Hey, Jasper, thank you. Can you... Jax, can you... care about your own stuff, maybe? Huh? Mm. Now let's play. If I'm Danish, no, I'm Norwegian. Norska. Norska. Hyggelig at møde dig. Rød, grød. Rød. Rød, grød med flø. That's close. That's really close, actually. You can't tell me nothing else. Hey, big dog, thank you for following. No, but are you... That's because I am Ulsen. Chilling, chilling. Husk, du har dame på. Nå, derfor kan man godt game samme chat. Jeg ved godt, I kumer. What are you doing here? Where? Are we getting a full team, or? Are we playing eSport eller MM? What did you say? Are we playing eSport eller MM? You were the one who said MM and then eSport? No, matchmaking on eSport. Pepega. I don't mind. We can go eSport and we can do like a gather. Yeah. Let's take a matchmaking on eSport and then a gather. I need elo. Yeah, okay. Let's do matchmaking. But we need a full team. I think we can get that. How much is a cucumber in Norway? Norwegian cucumber prices, yes? Huh? Jo, hun snakker norsk. Ja, jeg forstår det intet. Mods. Hold on, my karaoke friend from Stockholm. Yo, what's up, man? Have you seen the vlog? Jeg skal bare se, om jeg hænder med webcam. Og det er faktisk den her. Det var faktisk sjovt her. Der var vejen, at der begyndte at fyre ild under Balders kugler, mand. Åh, ja. Hvordan kan du ikke forstå norsk? Er det ikke den, der plejer væk i gaden? Bro, når der kommer nordmænd, ikke også? De kommer op i barn, ikke også? Så kommer de sådan op. Og så er de sådan lidt, hvor meget får noget vodka Red Bull? Så er de sådan op i barn, 30 kroner. Så står de der nordmænd bare sådan, 30 kroner? Jeg skal have 10. Jeg skal have 10 med det samme. Det er så super billigt. Hvad koster den agurk? Bro, skal du fucking lave agurksalat i Sverige i Norge, eller hvad? Agurkefarm i Norge? I'm in the vlog, I'm watching the whole thing later. Nice. That was really bad. Chat, vi skal bruge en mere gamer. Har vi nogle CS-guder? Hver gang jeg kigger ind på, kigger der på tøser. Og så skal til at spille. Og så Sigma. Sigma. Shit. Sigma, okay. Ja, så også. Bro, min resolution, den er lavere end lavere mig. I'm gonna try harder wrist chat, det her. Yeah, let's go. So he will gonna carry. Okay, yes. Spready. Thank you for the information. That's yes. Yes, very good. Thank you. Yes. Very good player. Do you know him yet? Yes. In Discord. Skal vi ramme i Discord? Esther is asocial and doesn't want to communicate on Discording. Yeah. Okay. Probably. Probably the average TeamSpeak user, by the way. That's correct. Like I'm TeamSpeak. Much. I'm not game TeamSpeak. Bare. Bro, hvis man putter resteløg i sin burger, så er man tabt suten. Someone has a part. Isn't this like push ramp and win? I don't know. Only push ramp. Top ved ned. More ramp. Okay. Probably behind lobby. Ja, yeah, behind. Det er løgn! Fuck Mac'en, alle mine brødre hader Mac'en. Jeg elsker snys. Snys is the best. Ah, yes. Du har en blue cook. Who left at this very moment? Jeg køber en MP5, hvad fanden laver jeg? Det er ikke min våben nu. Det er jo vores våben nu. Nu lyder det som en motor.
Han går også op ad tårnen. Det går også god. Det mærker. Jeg er på 3200 subs. Pretty good, pretty good. Det er en secret. Jeg er skit. One behind blues. You know blue. Pas på secret. Si, senor. Secret. I got secret, dude. Dead behind blues. On secret, mean. Dead. Heaven. Where are we going? Esther. I'm planting. Yeah. Er det ikke høj? Nope. Last heaven, yes. I think. Okay. No. Hide. Hvis du gjorde med vilje. Nej, jeg skal løbe. There's an ADP on site. No. Fuck! You didn't get it? My fingers ain't long enough. Wow. That's true. I'm so small. How do you know? Oh my god. Can you drop? Yeah, I can drop it. Thanks. What's that? Jeg glemte at købe armor. Jeg glemte at købe armor. Maybe if I throw that. Main. No, jeg one in smoke. Dem. Jeg fik ham med. Der kan man tage for det. Smoke. What is that cross her? Jeg ser ikke nogen. I lobby. Try Molotov van. Molotov out. Kan du komme ud ny her? Stå bag side. Jeg smoker venstre. Hold vent. Død lang vej. Der er to en ramp. En ramp. Begge. Sidst er lov. Sidst er derop. Mistors! Inshallah, hehe, syg! Syg! Støj! Hvordan er det nu, det lyder som en motorcykel fra? Det er... Hey. Valdemar, der sagt det. Esther with the Esther tag. Damn! Who is Easter Easter? Påske påske. Påske påske, ha. Aha. Han er der sgu Yachty. To mand. De er en masse for dig. Ah, bop, Last run back. Bing bong Joe Byron. How the F do you have 12 kills? He's hacking. I shoot head. Thanks. Spritty har mindre kills end Esther. Oi! 12 kills! Jeg ved, at jeg er distraheret. Oh, wow. Spritty, hold fokus. Jeg er forvirret. Jeg er forvirret. En op på one hot. Jeg er forvirret. Hvad hjert? Jeg lukker hende gaten. Hey! Gate low. Det er løgn! Mods. Ny, vi er teamet sammen. I don't know one call out on this map. I think I know lobby. That's it. Gate. You know CT spawn? Garage. Outside. Roof. Silo. Silo I know. Ramp. You know ramp. Så køber du den på 5 igen. Det går mok det her jo. Han skal den for. One garage with scout. Åh, oh, city spawn. Ja, yeah, en bag blå. To warehouse. Okay. Jeg står i spawn. You got this. Vi kommer ikke til at snakke om min score. Altså, jeg smidte en echo. Jamen du, det står her, det er egentlig fint nok. Ja. Blablabla. Yes. Hvorfor kan man ikke være fedt? Jeg har smidt en echo. Ej, så får jeg det pisser. Rø med fløde. You're not even trying, dude. Holy shit, dude. Rø not even. Rø.
Nu lyder hun som en motorcykel. Det lyder som om hun kaster op, når hun snakker. Wow! When Easter says, I'm ramp! Green, green. I say alone ramp. Me alone ramp. Green, what are you doing, Green? I you ran into my neck. You toxic fucker. Green. What's your problem, Green? Green. Are you ready to save me? No. One vent. Double door og new door. Double door? Ja, det er der. Og så er der en ny dør. Nice, Emil. Jeg var også begyndt at drikke kaffe. Jeg kunne mærke, da jeg sad og streamede i går, og lige fik sådan en morgenmonster. Altså en morgenkaffemonster. Det var fandme 100. He ran into my knife. We go ramp! Prøv lige til at bumpe med. Thank you, bud. Scout outside. Why do you have two bots on our team now? Hey, bud! Mut! Hvad er det, det er gået ud i, ikke? Er det, drikker du rå kaffe, eller smider du mælk i? Top heaven. Why are you talking to the bot? One is main. Top hot. Var du god ramp? Vi har ikke bomben. Sådan igen, bare ikke. Så er bare med at hoppe høj. Han sidder og venter høj. So, make a lull. Kan man godt komme op og hoppe høj udenfor, kan man ikke det? Jo. Why is she making noises? I mean, what the fuck, dude? Someone has to make them. Sus. Hvorfor sagde du det på den måde? Sprit i, hvad laver du? Du siger så. Hey, fra gutter. Ramp, mere nogen ramp. Ramp, Esther. Heaven. Nede flår op, bror mand. Han er set til ven. Sus. Hvorfor siger det på den måde? Shoot! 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 One higher? Heaven? LOL! Fuck! Du fik en min. 2v1, guys! Hvad vil der? Oh my god, wait, gamer! Vent på Spritty! I wait. Hot. Vi er bare et hold, altså. Friskværnet bønner en stempelkant og kodet. I drop Kalashnikov. Så har man sat med sweet. Er der en, der vil have sådan med sigtekorn på her? Jeg er klar. Ja. Yeah. Oh god. Spil og smid lige en kalash. Jeg tror, vi sigte den. Danke. Jeg burde ramme. Fuck, det er dumt der, chat. Nå, det er fire mand, fire, tre ramme, tre, fire frem. Hvorfor? En squeaky, en bare. En højere! Altså, hvad fuck laver de? De går bare tre mand ramp. It's because Esther is distracted us. Nej, I don't know this shit map, okay? Stop talking, woman. Ah, sorry. Why you go force every round? What? Say what? You go force every single fucking round. Nein. Excuse me, it is not me that is second last on the scoreboard. We're too close outside. Det er rød, men det er altså en Afrika. Afrika. Quick way. Sådan en Afrika. Du fylder dig. Død. Jeg tror også, det er en Afrika. Nej, der er en der er blå. Han kommer til at peak heroppe over. Warehouse. Altså, han peaker som en uden arm. One heaven and one lobby. Tyve går ned af. Så klar. Ja, der kommer her. Wow. Det hørte de. Ja, maybe vent. Det hørte de heller ikke. Der står nok en og trækker sig selv i fjederen hernede et eller andet sted. Sidst der stod han op bag sitet. Jeg tror han står ovenpå. Ser ham ikke. Prøv at se. Er han sikker på, han ikke er over tønderen? Til at plante. Du kan prøve. Han sidder deroppe, han sidder bare crouch. Det er det, jeg sagde. For helvede, jeg hørte ham. Let's save for one round, then buy next. Yes. Oh, he's smart, smart boy. Yes, he's very smart. Esther actually toxic, not even doing any calls. What the fuck?
Altså prøv lige, imagine at skyde mindre næste, ikke? Jeg har ikke skudt mindre. You guys are speaking Danish. Yeah, what? We're not saying anything. We are speaking HTML and Java language. Beep og beep. Yeah, gibberish is called. We're speaking in code. Stadig en højse i garagen. Ja, han har højse i garagen. Skal jeg flash? Ja. Det flasher der. One more. Oh, I'm white. Står stadig ikke. Jeg står bare og klukker. Har det ater? Eller nej, garage? Where? He did. One gate. Ja, peeking main. Kom nu, går det i sengen ind. Det er godt. Yeah. One down here. Den går i sengen, når han bliver træt. I'm white. Åh, tæt, jeg er blevet hvid der. Oh, you're dead. Fuck, man, we came. Yeah. Me and my monkey. Så spiller Kalle. Købte han med sigtekorn på, måske. Yes. Monkey does wear any pants. Monkey smart. Yeah. Nice, I hate. Fuck, hvor er du dygtig. Det er da godt, du ligger op inden foran mig, hva'? Død, ramt den. Easy, en mere. Main død. Easy. Nej, mere, mere. Ramt den oppe. Last AK, last unknown. I think he's shipping from lobby. Nah. Stop capping. Jeg har ikke hele natten, det lover jeg. Jeg skulle ellers lave sovestyp i dag. Oh, that is mean. Oh. Yeah. Læs, jeg vil blive fucking ringet til FIFA. Yeah, okay, sorry. My bad then. Lobby is right in here. Weird Sam Jax has to yeah, make a shit. You know what? I'm blaming you. You pick up. Yeah, okay. Okay. Could you pick me Mirage, didn't you? Always blame Vester. Try to pick Mirage. Du laver sovsky hver nat i noget. Prøv lige over, jeg har jo lang tid, du har spurgt om det, Emil. Og nu laver jeg det nærmest hver dag. Altså, utaknemmeligheden. Det er der ramp. Ja, okay. One garage. Vi har lånet en ramp. Misse, jeg har lånet en ramp. Fitning. They forgot to play retake. Single door. Two-dumpy. Window. Bomb, kom ind. Det er tæt, når du ikke har løds på. Upside. Så troller du bare. Jeg ser det selv. Jeg skal også have noget søvn, jo. Bomb, window. En man. One man hello. Problemet er, at jeg skal have... Maybe heaven. Altså, jeg kunne godt lave det, ikke også? Yeah. Men så er det bare kræver, at jeg også sover om eftermiddagen. Fordi jeg får ikke noget søvn, når jeg laver de der sovestreams der. One dead man. Last loot. Det var stoppet at snyde. Så bliver skudt for himmelen lidt. Jeg caller den. Nej. Jeg kommer hen. Jeg er i 7. Der er mange elendige mennesker. Jeg kan ikke shoot med dig. På suspect for at komme med ud af lege. Hvorfor Emil? Ramp, ramp! One more. Ja, yeah, he's cheating. Dude, you're cheating! Cheating! No. Tag Esther, hun skal have en kat. You're so lucky! Esther! Er du virkelig lucky? I'm joking! Lucky, det er Astralis player! Oh my god! Esther, stop! My man! Esther, do you have headphones with cat ears on it? Nej! I don't! You have? Nej, I don't! She's capping! Actually having a pink racer headset with cat ears! You have something! I don't have it! Cap? Liar! Secret! Two, at least! Already. Nej. Three secrets. Nej. Mister. Yes, I got you. Lying to me. At least I know secrets. Show me headphones with cat ears. I don't have them. Cam. I've seen that on stream. Don't worry, oh she's capping. What the fuck, dude? No casket. Whoop. One Yahtzee. Yahtzee? I'm low, yo, one gate, close gate. Top main. Altså, Jax, du kan ikke bare leave af. Hvis der streamer, leave when he can. Last man, one, behind red. Oh, he's dead, no man. Sygt, at man kan det, der er to outside. En main 2A. 2A. B, kunne jeg forestille mig? Nej. Okay, let's see them pro plays. I'm not a professional gamer. What? You're pro? Nej.
Yes. They know too much. Tre skud. Lol. Fuck, du sidder og snyder. What the hell? Oh my god. Oh, okay. Okay. Jeg scream his name. Motorcykel. Motorcykel. Holy shit, Venus. Mario! Har du tændt for min Wii? Mit aim er blevet brugt, Mario. Jeg synes, vi mangler en ekstra. I'm so bad. Nu er det der. Jax, jeg sværger, du er den person i hele verden, der holder mindst. Jesus, mand. Hvad snakker du om? Giv ham, mand. Du fucking holder ikke en skid på. Det gør da ikke vildt, du kan ligge dernede og så være så broksalig. Åh, du tror, du er så god, var, Mr. Streamer. Okay, Lukas. Mester, jeg er lige gået ud af folkeskolen. Det har jeg sgu da ikke engang gjort nu. Ej, det er det, jeg mener. So, secrets? Det er my push secret. Jeg er svinget i døren. Der er to dør. One close garage. Døren er ikke, jeg skal have 90! Okay. Crash peak! Der er pause. What the fuck? Don't blame the map. Blame yourself. Yes, I'm blaming the map. No, blame yourself. Don't blame the map. She only played Mirage. You guys have no clue. She only played Mirage. She's a support player. I don't play Mirage. I play anything else than Nuke, actually. Ah, that's good. Play the office. I love one office. Outside. Spider-Man makes me rock solid. Yeah. Okay, det kind of sus. Get off the gate. En ude outside. Single door. Eller door. Altså, nej. De klapper alt. Der kommer en her. Altså, det er tre. Jeg tror, det er fem danskere, så jeg tror, at de sidder og sveder den fuldstændig til os alle sammen. Nej, de sidder sgu streamsniper. True! Så jeg finder, at der er streamsniper. Nice. Skal jeg lige prøve en game uden cam? Eller? Uden cam? Nej, tror jeg. Uden af cam? Det lyder rimelig wild. Nå, sygt, jeg ikke har med spray. They're actually stream saving? I don't know. Åh, så er ikke skærmen, fordi vi sidder på den måde, måske i stream snipers. Maybe outdoor, screaming. De er lavet ude side? What? One down gate. One lobby. One ramp up. Det er one af de julemåned. Meget normalt folk, men det er bare med at købe op i december så. God pris. Have 3 pause. Flash høj, jeg ved. Oi. GG's. GG's. GG. Shit. You made me D-rank, Jax. That's not my fault. That's shitmap. Shitmap. And they also stream snipe. It's not my fault. It's all my, okay, fine. Fine. I'll take it. I hope you feel better. Wait, Vested, is that you? Yeah, let's do a gather. I'm blaming the map, yeah. Tak for game, Jace. Det var sådan et. Gå du bruge Elo en anden gang.